Godmorgen. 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 Der var lige et eller andet med forbindelsen der. Ja, Ja, det er sgu noget sørens noget. Det kan være på grund af vejret. yes. Jeps, jamen nu skal I bare nyde en rigtig lækker dag med sol, for det, der kommer til at ske i morgen, er, at der er en front, der efterhånden kommer ind fra vest, og det giver altså en del skyer og byer længst mod vest. Men længst mod øst skal I ikke frygte, for der kommer sol og sommer snart i løbet. Men i løbet af næste uge trækker fronten sig til dels over landet, så er det Sjælland, der får sig en del skyer, og I kan fornemme, at det bliver stadig vejr og faldende temperatur fra nu af. Ja, Ja, det skal da meget dejligt at vide. jeps. Og det var TV2 Nyhederne. Ha' en fortsat god dag, ikke? Ja, og med lige måde, tak du. Hej. Hej. Vi gør det ikke opgivet. Nej, gå det væk med dig. Det er for før. Nu skal